Hej og velkommen til iundervisning.dk. Denne video er til matematik. Emnet er ligninger, og det handler om, det er at løse simple ligninger. Om ligninger kan man generelt sige, at der står et lighedstegn mellem to udtryk. Det der står på venstre side er altså lig det der står på højre side. Og det der står på højre side er også lig med det, der står på venstre side. Man sammenligner ofte en ligning med en vægtskål. Hvis jeg lægger noget til på den ene side, så skal jeg gøre det samme på den anden side. Dermed er der stadigvæk ligevægt. Jeg kan gange, jeg kan trække fra, lægge til og dividere lige så meget jeg vil. Bare jeg gør det samme på begge sider. Jeg skiller mellem tal, for eksempel 3 og 17, og tal med bogstaver, for eksempel 4x og 2x. Det der er vigtigt at huske er, at man ikke kan lægge 3 sammen med 4x, lige så vel som man ikke kan lægge 17 sammen med 2x. Man kan altså kun lægge tal med bogstaver 4x og 2x sammen, og tal med tal sammen. For at kunne løse simple ligninger, så benytter jeg normalt denne her disposition, som kan findes på i-undervisning under matematik, viden om og ligninger. Dispositionen fortæller mig, hvordan jeg skal gå frem. Jeg vil nu vise, hvordan man løser en simpel ligning. Som sagt, så skiller jeg altså mellem tal og tal med bogstaver. Det første dispositionen fortæller mig, det er, at jeg skal fjerne tal fra venstre side. Jeg skal altså fjerne 3. Jeg markerer med en parentes, hvad det er, jeg gør på hver side af lighedstegnet. Jeg kan altså ikke trække 3 fra 4x, så den lader jeg stå. 3 minus 3, det giver 0. 2x, jeg kan ikke trække 3 fra 2x, så den lader jeg også stå. 17 minus 3, det giver 14. Jeg har nu fjernet tal fra venstre side. Det næste jeg skal gøre, det er at fjerne tal med bogstaver fra højre side. Jeg skal altså fjerne 2x. Jeg trækker 2x fra på begge sider af lighedstegnet. 4x minus 2x, det giver 2x. 2x minus 2x, det giver 0. 14 minus 2x, det kan jeg ikke gøre, så jeg lader 14 stå. Jeg har nu fjernet tal med bogstaver fra højre side. Det sidste jeg skal gøre, det er at dividere med tallet foran bogstavet. I det her tilfælde står der 2 foran x. Jeg skal altså dividere med 2. x divideret med 2, det giver x. 14 divideret med 2, det giver 7. Jeg har nu løst en simpel ligning. Jeg har fundet ud af, at x skal være lige med 7, for at det her udtryk er sandt. Jeg kan som kontrol sætte 7 ind i stedet for x oppe i ligningen heroppe. 4 gange 7, det giver 28, plus 3, det giver 31. Er lige med 2 gange 7, hvilket giver 14, plus 17, det giver 31.
Der står altså 31 er lige med 31. Det er korrekt, men kontrol er gennemført. Det var det. God arbejdslyst. Husk, at du kan finde flere videoer samt materialer og links til området på iundervisning.dk.